Leger børn kloge, de løber rundt i tåge. Leger tage fat eller gemme, men hvor er mine venner henne? Måske bag en sten, kan jeg ane Emmas ben. Ja, der ligger hun, med en jakke så lun, på den beskidte og kolde jord, og siger en masse ord. Men det er til en veninde, hende der ligner en kvinde. Flot langt lyst hår, så langt det når hendes lår. De store blå øjne fortæller aldrig lede løgne. Venskaber slutter, måske når vi er færdige med at bruge sutter. Andre holder længe, ikke nødvendigvis fordi vi har penge. Venskaber kan ikke købes, men ind kan de svøbes. I et bånd af kærlighed styrkes de af ærlighed. Mennesker er forskellige, nogle sky, andre mere hellige. Nogle hører sammen, som ender i andedammen. Nogle frastødes, og venskaber brydes. Vi husker selv barndommen, men nu har teenageårene budt os velkommen. Altid stresser jeg, alt modsat end en rolig barndomsdag. Vi altid kender vores sande venner.